kære soveværelse. Her bor vi fem i familien Hægt. Der er Trine, som er 35, Kim, som er min mand, Villa, som er 6, Bastian, som er 4, og Rosalina, der er snart 1. Her sover drengene nogle gange. Men som regel, så ender de faktisk herop hos mig og Kim. Siden af sover Rosalina nogle gange. Men som regel ender hun også ved siden af mig og Kim. Som du kan se, så mangler vi frygtelig meget noget effektiv opbevaring. 5 menneskers tøj kræver lidt plads. Vi mangler også en effektiv inddeling af, hvor vi alle sammen kunne få en god soveplads, hvor man har lyst til at blive og sove, og ikke putte op hos mor og far. Så kære soveværelse, vi håber virkelig, at det er dig, der kan få en opgradering.